Du er, hey, Tame Kammerse Bitch, har du hørt det? Hørt hvad? Hans YouTube-kanal er blevet bandet. Hvem? Har hvem det er sat med i ordentlig køl? Jamen, chat. Når jeg søger på Jackstyle diss track, I siger, der er blevet op... Jeg har fundet et for 4 år siden. Hvad siger? Der er jo det her. Det er det eneste diss track, jeg kan finde. Så jeg ved ikke, hvad der er, I snakker om. Altså, og jeg reagerede også på det her diss track i går. Jax. Tror du, du får likes på din sang om Fortnite? Det er den mest disliked video til dato. Altså, jeg vidste jo ikke det, at det eksisterede før i går. Men jeg vil da være ærlig at sige, at den rammer ret hårdt. Du ligner en ged, der spiller for meget Counter-Strike. Mate. Min kæreste har lyst til at slå op med efter det track, at det blev released. Og vi er jo ikke engang sammen i 2019. Jeg tror, din sang er... Men det var første gang, jeg mødte hende i 2019, så det kunne godt være, at hun ikke gad mig dengang. Det kan godt være. Smør mig lige en mad med fiskefilet om på den her bossen. Career ending diss track, er det ikke rigtigt? Hvad fuck sker der, Jax? Okay, Johnny, mand. Jeg elsker Johnny, han lige sådan, han er lige den guy, der lige dropper ind en gang om året og skriver en besked. Det kan noget. Så, 2024, ser frem til næste besked. Hvor er kanalen? Den er lige her, KP diss tracks. Er det ikke det her diss track, I snakker om? Jax. What the fuck, mate? Du tror, du får likes på din sang om Fortnite? Det er den mest disliked video til dato. Du ligner en ged, der spiller for meget Counter-Strike. Jeg lavede selvfølgelig også den her, den der kom ud i dag. Hvor der er, jeg reagerer på diss tracket. Og da I sendte... jeg kan ikke finde det nu. Og der står nemlig i kommentaren her på videoen, at det er det forkerte diss track, jeg reagerer til. Men så gik jeg ind og søgte på det diss track, som I mener, det er. Men det findes heller ikke. Måske man skulle pille reaktionen ned igen. By the way, hvad er det? Jeg tror, jeg missede det, men jeg tror godt, jeg forstår det. Sidder folk og skriver kommentarer til Johnny Gade på andres videoer, fordi Johnny han scroller ned og så læser kommentarerne. Det mener jeg seriøst. Det er YouTubes største takeover. At man bare har infiltreret andres kommentarfelt. Så kommer YouTube bare. Jeg hedder altså ikke Johnny. Søg på diss-tracket. Ponykokyo. Han har sagt, der hedder det. Brofan Johnny gamle slet din kanal diss-tracker. Tog det personligt. Ja. OG. Jeg ved godt, at det kan lyde lidt hårdt, men din YouTube-kanal er noget lort. Det er altså OG Times, det her. Vi snakker et C920-kamera, og så brætspilsregionen til venstre. Du burde logge ud lige nu, før at folk de finder ud af din ikon. Jeg ved godt, at det kan lyde lidt hårdt. Okay, Jake, der er sgu en, der leger med ilden. Tror det er den her, folk mener? Altså, det er jo rigtigt nok. Det er det originale diss track. Det er jo lavet til alle de fucking taber, der ikke kan holde sig vågen til mere end klokken 1. Til et land, jo. Det er stadig noget af det mest mystiske i verden. Det er, hvorfor Futte havde med i den video her. Jeg forstod aldrig, hvorfor det var, ikke Jørgen fik ham med. Jeg tror bare, han var til møde ved first grade, og så skulle han bare ligge og sove. Jeg tror, det er den her family diss track. Han er blevet bandet. Hvem? Chat. Den rigtige grund til, at man ikke kan finde diss track længere, det er... Sådan der. Så er vi tilbage. Nej, hvad hedder det? Altså, diss track, det ligger der stadig. Hvis jeg nu lige søger her en gang. Så prøver lige at se her. Så burde det komme frem her en gang. Yes.